Vi fortsætter vælgermødet i Narsaq Sportshal. Der er stor spørgelyst, og det virker som om, at man ikke er færdig med at diskutere uran. Der er flere spørgsmål på vej. Men den første, der vil spørge, er Jonna Poulsen. Du har et spørgsmål vedrørende lufthavnen Qaqortoq. Tak. Jeg vil gerne spørge i forhold til lufthavnen i Qaqortoq, eller den påtænkte lufthavn i Qaqortoq. Altså os, der bor uden for Qaqortoq, hvilken nytte vil vi få af den kommende lufthavn? Vil det betyde billigere flybilletter? På hvilken måde vil det være til nytte for borgere, der bor uden for Qaqortoq? Og det er Bharti Naleraqs Per Rosing Petersen som den første. Ja, som vi også beskæftiger os med dette spørgsmål, da vi var i Qaqortoq, har vi sagt, at vi er ikke imod en lufthavn i Qaqortoq, men vi synes ikke, det er tilstrækkeligt, det er lagt frem. Vi synes, at det er en bedre idé at bygge grusbaner, og flere grusbaner, som vil få den konsekvens, at borgerne kan flyve meget billigere. Og hvor i forhold til de ting, vi har satset på, der mener vi, at der er 6 byer, som sagtens kan få bygget en grusbane, og på den måde kunne realisere en billigere flytrafik, og det er anlægsudgifter, som vil være billigere end det, der er foreslået for Qaqortoq. Vil det sige, at Narsaq-borgerne får glæde af det, når Qaqortoq får en lufthavn? Altså, selvom der kommer en lufthavn i Qaqortoq, så vil der stadigvæk være behov for helikopterbeflyvning i lidt mindre omfang. Men det er i det lys, at vi synes, det er bedre og billigere at bygge grusbaner, også i Sydgrønland, frem for en dyr lufthavn i Qaqortoq. Nico Olsen, Bharti Inuit. Altså, I skal huske på, at vi sagde under vælgermødet i Qaqortoq, og som vi også fremførte under valgkampen i 2013, var det et af vores mærkesager, som Per Rosing Petersen benævnte lige før. Altså, nu må vi holde op med at komme med falske løfter over for borgerne i Sydgrønland. Nu må vi altså påtage os et ansvar og indfri nogle af de løfter, vi har givet, også i forhold til lufttrafikken. Og der synes vi, at man skal tænke sig godt om. Vi ved jo, at det er nogle velegnede lufthavne, man allerede har i Grønland. Og vi ved for eksempel, at Qaqortoq og Qasigiannguit er de byer, hvor man flyver over. Men vi synes, at hvis man skal finde den optimale og den bedste løsning, så må man altså tænke sig rigtig godt om, fordi det er jo altså mennesker, der bor i disse regioner. Gerhard Petersen af Dasut. Tak for spørgsmålet. Altså, Narsaq-borgerne kan få glæde af billigere billetter. Altså, hvis I skal på en flyrejse via Qaqortoq, så koster en flybillet 1470 kroner, og en enkelt billet koster 777 kroner. Og der ved siden af, så betyder det også, at borgerne via skatten betaler et stort millionbeløb til servicekontrakterne. Vi ved også, at folk ofte
må tage via Island, for at hvis man skal flyve frem til Qaqortoq, når denne får en lufthavn. Og jeg mener også, at det vil være en billigere måde at flyve på, også at blive befordret på fra Qaqortoq også til Iqaluit. Og vi mener for eksempel, at trafikken kan binde sammen med små chartrede passagerbåde til mindre bygder. Jeg mener også, at vi bør give mulighed for at udvikle på denne region, som nu er kommet bagud på flere områder. Så vi mener også, at det bør være en mulighed med en lufthavn, som vi også ser i de andre regioner. Galistatlund Inuit Ataqatigiit. Altså noget af det, som man beskæftiger sig meget med under valgkampen, er, hvad Trafikkommissionen har arbejdet med, og også de anbefalinger, der er kommet herfra. Altså, og her blev det jo sagt, at blandt andet i anbefalingerne, at hvis man skal bygge lufthavn i Qaqortoq, så bliver man nødt til at nedlægge Narsarsuaq lufthavnen. Og det vil altså få den konsekvens, at billetpriserne vil stige, lige så vel som turisttilgangen vil falde. Og nu er vi alle sammen enige om, at alt skal fremmes. Det hænger ikke sammen. Hvis vi skal ordne trafikforholdene i Sydgrønland, så bliver vi nødt til at se det i sammenhæng med resten af Grønland. Selvfølgelig skal Qaqortoq have en lufthavn, men vi bliver nødt til at lave minutiøse undersøgelser og beregninger. I forhold til en fornyelse af servicekontrakten, som det nye naalakkersuisut skal tage sig af til den tid, der mener jeg, at man må satse på, at man må kigge på trafikstrukturen og også måske lave en reform, sådan så vi kan få en trafikstruktur og de muligheder, som er tilpasset dagens Grønland. Altså, man har haft nogle erfaringer med sommerbeflyvningen og andre steder, som ikke har været særlig succesfulde, og den fiasko vil vi ikke have i Sydgrønland. Så er det Tom Marø, Simon. Tommy Marø, kandidat for Siumut. Først til Jonas spørgsmål. Tak for det. Selvfølgelig kan vi lave undersøgelser, men vi skal altså huske på, at vi ikke bare kan komme uden om de anbefalinger, som er kommet fra Trafikkommissionen. Jeg mener, vi må sige, at vi må have et fleksibelt trafiksystem i Sydgrønland. Og hvis vi skal opnå det, så skal vi altså have mulighed for at få fastvingede fly, som skal være til glæde for alle borgere i Sydgrønland. Og det er noget, som vi alle sammen må være med til, fordi det vil være gunstigt også for erhvervsudviklingen. Det vil uden tvivl betyde billigere rejser, fordi vi ved jo, at i dag, at man skal via Narsarsuaq, og som oftest betyder det, at man skal betale en overnatning, før man kan blive befordret videre. Som det er i dag, der er Qaqortoq jo meget central, uanset om vi er fra Nanortalik, eller om vi er fra Narsaq, eller hvor vi er fra. Og jeg mener, at vi godt kan finde hinanden og finde en god løsning alle sammen i fællesskab. Nivi Olsen, demokrat. Jeg vil godt præcisere, at man ikke skal lyve over for befolkningen. Vi bliver nødt til at fortælle, hvordan det ser ud. Vi har holdt møde med GME, og vi har stillet spørgsmål.
fordi vi ønsker at informere befolkningen på en sober måde. Som det er blevet sagt, så har Transportkommissionen blandt andet sagt, at hvis Qaqortoq skal have en lufthavn, så skal Narsarsuaq lufthavn lukkes ned. Det skjuler vi ikke over for noget, men GME siger, at hvis man vil til at producere uran i fjeldet, så har de selv tanker om at overtage Narsarsuaq lufthavnen og drive den, hvis det er, at de kommer i gang som selskab til deres mineraludvinding. Og de ønsker at påtage sig et meget stort ansvar, hvis de får en tilladelse til mineproduktion. Så derfor lad os tænke på, hvilke konsekvenser, positive som negative, det kan få. Der er flere, der har bedt om ordet, og de får lige ordet først, før vi går videre til næste spørgsmål. Georg Olsen, Bakti Inuit. Selvfølgelig kan vi have forskellige planer om, hvad det er, vi ønsker ud fra de forskellige regioner, og det er jo sundt nok, men vi bliver nødt til at se på Grønland under et hele. For eksempel har man isoleret borgerne i Avanarsuaq, fordi det er så dyrt at komme ud at rejse. Og vi har også isoleret borgerne i østkysten, fordi det er så dyrt. Og sådan er det også visse steder i Diskebugten. Og hvis man skal fra Sydgrønland til Nuuk, og uanset om man får en lufthavn, så vil billetpriserne, hvis ikke man kan sætte dem meget ned, disse billetpriser, så vil de stadigvæk være så høje, at folk alligevel ikke kommer ud at rejse, så de giver ikke flere rejsende. Altså, har I nogle forslag til, hvordan I kan få billigere billetpriser? Altså, nu er det jo sådan, at hvis man sænker priserne, så er der altid flere, der ønsker at være med. Så hvis vi sænker billetpriserne, så vil det også afføde, at vi kan få flere mennesker ud at rejse. Per Rosen-Petersen, Bakti Nadaraq. Altså, Trafikkommissionen lavede jo deres arbejde ud fra, hvordan prissætningen var på daværende tidspunkt. Men altså, hvis vi forestiller os, at vi halverer billetpriserne, eller under halvdelen, så er det klart, at trafikken vil se helt anderledes ud. Altså, nu har jeg i over 30 år arbejdet som inden for flytrafikken og også som privat. Og jeg har selv været deltaget i de undersøgelser, der er blevet foretaget i Sydgrønland med hensyn til en kommende trafikstruktur. Og der var det jo altså, at grusbanemodellen viste sig at være en pris, som vi alle sammen kan overkomme. Og det er vel at mærke uden offentlig støtte, at disse grusbaner vil kunne løbe rentabelt. De vil være billigere at anlægge. Og det vil betyde, at hvis man anlægger grusbaner mange flere steder, jamen så vil man kunne flyve frem og tilbage mellem to forskellige destinationer for 600 kroner. Så derfor så skal vi tænke os rigtig godt om, vi lader os være fornuftige, inden vi tager en beslutning. Det er ikke fordi, at vi er imod lufthavnen i Qaqortoq, men vi synes, at det er et mangelfuldt grundlag at tage en beslutning ud fra. Det må alle forstå. Tak. Jamen, vi skal skynde os lidt. Jens Peter Mølgaard. Jens Peter Mølgaard fra Bakti Nadaraq, og jeg er kandidat til Inatsisartut. Det er tvingende nødvendigt for det nye Inatsisartut, at de i samarbejde påtager sig et ansvar
I stedet for som nu, hvor de starter med at være uenige og beskylde hinanden for dette og hende. I må væk fra det der med at være så splittet. De, der skal vælges i Inatsisartut, bør kunne finde sammen og samarbejde om at løse de mange problemer, vi har i Grønland. Det er nødvendigt. Aqqalluaq be'ede, Inuit Ataqatigiit. På vegne af Inuit Ataqatigiit vil vi gerne opfordre de andre partier, fordi vi har så mange arbejdsopgaver at tage os af. Altså, vi ved, at befolkningsgrupperne har det rigtig hårdt. Altså, dem med de mellemste indkomster har svært ved at følge med i deres udgiftsposter, så det er altså svært at snakke om, at man vil bygge store huse her og anlægge dette og helt her. Lad os finde hinanden og lad os samarbejde om at finde de gode løsninger. Og det der med, at vi altid diskuterer ud fra vores uenigheder, det er jo ikke noget særsyn, men lad os finde hinanden og finde ud af, hvordan og hvorledes vi kan komme videre, og også finde ud af, hvad det er, vi kan samarbejde omkring. Nu er det Siumut. Tommy Marø. Altså, Aqqalluaq be'ede har jo været medlem af Inatsisartut, og han burde vide, at landskassen det er begrænset, hvad landskassen har råd til. Jeg synes, man skal skelne imellem, hvad landskassen har mulighed for at bære, og hvad den ikke kan bære. Selvfølgelig skal vi også huske på de fordele, vi har. I dag er det jo lufthavnen i Narsarsuaq, som vi bruger til at komme videre fra. Men vi skal altså huske, at vi har rigtig mange studerende, både i Narsaq og også i Qaqortoq, og de bliver betalt af landskassen til at kunne komme på ferie en gang om året. Så vi bliver nødt til at finde hinanden i forhold til at finde en fornuftig løsning for trafikken i Sydgrønland. Vi mener, at der er rigtig mange muligheder for Narsarsuaq Lufthavn, uden at lukke den ned. Og det er sådan nogle ting, som jeg håber, at andre partier gerne vil være med til. Kelly Bertelsen, Inuit Ataqatigiit. Der er kun 3 byer i Sydgrønland, og vi er ret tæt på hinanden. Det, der gavner en by, vil gavne de andre byer også. Så lad os holde op med at skændes, men lad os i stedet for prioritere de behov, vi har, og hvordan vi kan få dem dækket. Tak. Og så har de sidste ordet på dette spørgsmål. Jakob Abelsen. Ataqatigiit. Jamen nu har jeg endelig tid til at få ordet her. Altså, hvis vi ser Narsaq, alt ligger stille, alt er døde hen. Og det kan vi jo ikke blive ved med at se på. Altså, som det er i dag, der er det jo kun 3 måneders glæde, vi har af lufthavnen. Så derfor må man resten af året tage videre til Kangerlussuaq for at kunne komme videre ud af Grønland, hvis det er det, man skal. Selvfølgelig, hvis man har nogle ønsker, så må man også pege på, hvor pengene skal komme fra. De kommer jo ikke bare lige op af lommerne. Vi synes jo, at man skal planlægge en 1190 meter lang landingsbane i Qaqortoq, som siden kan forlænges til 1799 meter. Og vi mener det samme omkring Nuuk og også Ilulissat lufthavnene, at landingsbanerne bør kunne forlænges. Så når landingsforholdene bliver lidt bedre, jamen så kan vi også garantere nogle billigere billetpriser for flytrafikken. Lad os
se på, hvordan vi kan forlænge landingsbanerne i første omgang. I skal komme med meget korte svar. Nivi Olsen, værsgo. Vi vil gerne høre, man snakker om billigpriser. Når vi siger, at billetterne vil blive billigere, og så skal vi sørge for, at vi kan holde vores løfter. Aqalluaq BE'et vil gerne sige til, at der er mange andre emner, vi er nødvendigvis nødt til at diskutere, og jeg vil gerne bede om, at vi kommer videre med andre emner. Aqalluaq BE'et, jeg vil gerne uddybe det, jeg har sagt. Det man vil bruge til ny lufthavn på omkring 400 millioner kroner. Og jeg vil også gerne sige til Tom Mary, at vi også har store boligproblemer her i Grønland, og vi er også nødvendigvis nødt til at investere i det. Og efter naalakkersuisets forslag, at hvis man skal betale 1.435 kroner for at tage her til Narsarsuaq, så skal man også tænke på, at der er stort behov for billigere befordring her i Sydgrønland. Og så Martha, den næste spørger. Ja. Der er nogen, der er spurgt om det, men jeg har behov for, at alle partierne svarer på det. Overfor sendte stoffer er ulovlige. Jeg vil gerne spørge, om politikerne kan være brugere af overførsende stoffer. Og der er mange kandidater langs kysten. Og spørgsmålet er, kan man først undersøge, når det er blevet valgt til om man kan undersøge, at de er brugere af overførsende stoffer. Jeg kan komme med et eksempel. En sportsmand, når vedkommende har røget hash, så vil de få karantæne. Og det ser ud til, at det kan være, man kan svare på det meget kort med ja eller nej. Anders Christiansen fra Atassut, vi mener i Atassut, at vi ikke kan acceptere overførsende stoffer. Og derfor mener vi også, at nye medlemmer i Atassut skal kunne undersøges, om det er brugere af overførsende stoffer. Altså Bidangwaq Alaufusin, og vi har her i år blevet undersøgt som sportsfolk, om vi er forbrugere af overførsende stoffer, og det skal også ske, når man bliver valgt ind på i Inatsisartut. Vi er også imod narkotika, og det er også usundt. Mange unge er brugere af narkotika.
Og vi ved jo alle sammen, at det er ulovligt, at det er forbudt at indføre til landet. Og vi har intet imod at blive undersøgt. Nivi Olsen, demokrati. Vi ved, at narkotika er et stort samfundsproblem. Og vi er ansvarlige overfor. Vi har en ansvarsfølelse overfor befolkningen, så vi har intet imod forslaget. Og så det næste er Siumut, Gideon Lybert. Og vi er til valg på grund af ulovligheder, og det skal vi ikke fortsætte med, så vi har intet imod at blive undersøgt. Det er ulovligt, og medlemmerne i Inatsiatos skal være foregangsmænd. Og vi spiller 500.000 kroner om året i samfundsøkonomien, og vi vil meget gerne undersøge, som vi er brugere af overførende stoffer. Og så den næste spørg, det er Jørgen. For ikke så længe siden var der nogen, der sagde, at det er under et vælgermøde, at vi har for mange udgifter i sundhedsvæsenet. Nej. Jeg har altid sagt, at vi skal spare på sundhedsvæsenet, så vi træder tilbage i vores udvikling. Og så vi er det land her i verden, der har det værste udstyr i sundhedsvæsenet, i sygehusene. Midlerne til sundhedsvæsenet skal ikke spares på. Der er mange professorer, der arbejder med folkesundheden, og det kan give os noget omkring, hvad vi kan gøre med hensyn til folkesundheden. Kjell Bertelsen. Og behovet for flere midler til sundhedsvæsenet er større end det, der bevilges her i dag. Men vi kan blive sundere, hvis vi spiser sundere, hvis vi ikke er brugere af overførende stoffer eller også alkohol. Man har undersøgt, man har lavet en undersøgelse i Danmark, hvor man lavede dem motion, og det viste sig, at det blev sundere, så vi kan gøre det samme her i Grønland. Gideon Lybert, Siumut. Det vi tænker på i Siumut, Sana, skal være en landsdækkende hospital. Og hvis nu får et eget sygehus, så vil man så vil det være færre til på ventelisten til Sana. Mange tak.
Altså den service, man giver i sundhedsvæsenet, er langt fra tilstrækkelig. Som det er i dag, så har lægen kun 15 minutter til en patient, der kommer. Og det betyder, at man haster et lægebesøg igennem. Og nogle gange så får man overhovedet ikke opklaret, hvad det er for en lidelse vedkommende har. Og det betyder nogle gange, at patienter må ringe for at få klar besked. Så derfor så må vi altså ordne de her ting. Det er altså utrolig vigtigt, at vi får styrket sundhedsvæsenets service af borgerne. Man har jo undersøgt, hvordan og hvorledes tingene foregår, men vi mener, at der har været mangel på politisk beslutningsdygtighed inden for det her område. Så derfor må et af de første arbejdsopgaver være at styrke servicen, hvad angår især Landshospitalets ydelser. Barte Naleraq, Jens Peter. Altså sygehuset og sundhedsvæsenet. Vi har jo små sundhedscentre også i bygderne. Jeg mener, at der er en masse ting, vi skal altså ordne i forhold til vores sundhedsvæsen og det system, vi har med små sundhedscentre. For eksempel har man som kræftpatient, så bliver man nødt til at vente først rigtig lang tid, før man får klar besked, og det går hårdt ud over den enkelte, der er ramt. Og det betyder også, at det giver nogle uheldige følger for de pårørende, også i forhold til ledsagerejser osv. Så vi mener, der er alt for mange familier, som er hårdt ramt. Og også når vi tænker på døende pårørende, jamen så ved vi også, at det giver forskellige konsekvenser. Vi har også en situation omkring fødende kvinder, og der skal vi jo altså afhængig af, om man kommer fra en mindre bygd eller en mindre by. Det er måske en fin ordning, vi har, men vi mener, at vi må kunne tilbyde en lidt bedre service end det, vi gør i dag. I forhold til det nuværende sundhedsvæsen, der må vi altså sige, at desværre, når vi ser på Nuuk, så ofte må man opleve at stå i en venteliste eller i en kø med over 100, bare ved at forsøge at ringe til lægen. Så hvis man som akut patient ringer og får fat på en person i sundhedsvæsenet, jamen så kan det jo godt være, at man får nogle svar, som måske ikke lige var helt lægeligt tjekket. Så nogle gange så kan man også blive udsat for at give forkert medicin osv. Så derfor så må vi altså have noget mere fokus på de her ting, når vi bliver valgt ind i Inatsisartut. Tak. Jeg synes, at man skal passe på med ikke at diskriminere eller forskelsbehandle. Det er jo alle partierne, som står i valgkamp til Inatsisartut. For eksempel føler vi, at vi blev overset flere gange. Men selvfølgelig er det nødvendigt at få hold på dette utrolig rodede sundhedsvæsen, vi har. Og jeg mener også, at det er et af de dyreste naalakkersuisut-områder, vi har, nemlig det, der indeholder sundhedsområdet. Det har også noget at gøre med, at vi må reformere den politik, vi har med altid at hente de dyreste tilkaldte fagfolk udefra.
Og jeg mener ikke, at der er tale om en proper styring og ledelse af de her ting. Nogle gange kan der komme op mod 40-50 tilkaldte bare i løbet af 1 måned, og det er mange. Det er disse ting, der er fordyrende for os, og derfor er det vigtigt, hvis vi skal have et bedre sundhedsvæsen og en bedre service, så bør man altså have muligheder for at få nogle muligheder for at henvende sig et sted i Sydgrønland, et i Midtgrønland og et i Nordgrønland, så man kan tage hensyn til fødende kvinder og flere andre ting, hvor man måske kunne tænke på et nærhedsprincip. Jeg mener, at vi skal have et sundhedsvæsen, som er sundt skruet sammen. Så det vil vi selvfølgelig være med til at arbejde omkring, og bakke op omkring. Nu er vi ved at nå til hen mod slutningen af dette vælgermøde, men Atassut, det var bare en lille orientering om, at vi er ved at nå hen af enden. Jeg kandiderer på vegne af Atassut. Altså nu har man kommet med en masse argumenter her, men Atassut er ikke glad for at indføre besparelser. Og da vi var med i Naalakkersuisut-koalitionen, har vi været med til at hæve bevillingen for at nedbringe antallet af ventelister på patientsiden. Selvfølgelig skal man ikke gå bort fra formålene med at have et godt sundhedsvæsen, men vi vil gerne tale med omkring et forbedret sundhedssystem. Det er vores pligt. Det var Søren Norsen af Atassut. Nu er klokken altså blevet det, som vi kan se, den er. Vi skal til at have den afsluttende runde, og det bliver afsluttende bemærkninger fra partierne, og vi tager den omvendte rækkefølge i forhold til starten. Først er det Bakti Naleraq. Og der er 1 minut til hver til afsluttende bemærkninger. Værsgo. Bakti Naleraq, Per Rosing. Vi vil gerne opnå at få en bedre servicering af borgerne. Vi har hjertet med i forhold til at udvise respektfuld behandling af borgerne, alt imens vi ønsker at udvikle landet. Vi mener også, at man skal se på antallet af medlemmer i Inatsisartut for at se på den økonomiske gevinst. Vi skal også tænke mere på, hvilke nye arbejdspladser vi kan etablere. Altså de ting, man sparer på ved de ting, vi lige har nævnt, kunne jo sådan set være midler, der blev frigivet til at løfte inden for det sociale, og også især inden for familierne og i øvrigt de øvrige sociale områder. Det var minuttet. Nu er det Bakti Inuit. Værsgo. Jeg hedder Tartu Niveo. Uanset hvad det er, det drejer sig om, så mener vi fra Bakti Inuit, at alt skal åbnes op, og alt skal underlægges en undersøgelse. Vi har et meget lukket styring af landet. Den politiske styring er alt for lukket, og det går ud over en masse borgere. Altså, hvad er det, der sker med alle de arbejdspladser og de nye erhverv, vi rejser? Hvad er det, der sker, når de går ned og bliver fiaskoer og går konkurs? Vi mener, at der bliver lejet for meget med samfundets midler. Så vi håber virkelig meget, at I som vælgere vil stemme på dem, som vil arbejde for, at man åbner op for mere gennemsigtighed, hvad angår brugen af samfundets midler og styring og den politiske styring også.
Nu er det Atassut Kai Peter Heinrich. Atassut går ind for frihed under ansvar og også samarbejde. Vi har en parole, som siger et land, et samlet land, og det betyder selvfølgelig, at alle skal være sammen. Det betyder også, at der skal udvikles inden for fiskeriet, inden for turismen, erhvervet, og vi ønsker at gøre alt for, at Grønland kan stå på sine ben. Vær med, støtte os i at arbejde for et stærkt Grønland. Husk Atassut den 28. november, når du står i valgboksen. Så er det Inuit Ataqatigiit. Jeres minut starter. Værsgo. Aqalwaq beede, lyttere og seere og andre. Inuit Ataqatigiit kæmper for udvikling af de eksisterende erhverv og medbestemmelse. Vi mener ikke, at uranudvinding står i godt forhold til de eksisterende erhverv, vi har. Det kan ikke være meningen, fordi vi synes, det er utrolig vigtigt at kunne sige til folk, ældre som børn og unge og andre, at de ikke skal være vidne til, at de ikke kan bo i stå ved siden af en eventuel uranproduktion. Det håber vi ikke bliver situationen. Minuttet er gået. Så er det Siumuts kandidater. Benjamin Kielsen. Siumut ønsker at samarbejde på nye områder, på nye måder. Vi skal passe på ikke at sidde fast i selvstyret, og derfor forpligter det os til at kigge på den økonomiske udvikling og også erhvervsudvikling. Vi synes også, at vi skal se på et boligbyggeri, der kan være fremtidens løsning for dette område. Hvis du stemmer på Siumut, så giver du en stemme til anskaffelse af nye arbejdspladser. Tak for i aften og rigtig godt valg. Tak, Siumut. Og nu er det demokraterne. Værsgo. Kære medborgere, vi vil gerne spørge jer, hvad vil I? Hvad vil vi? Jeg ved gerne, hvad jeg vil. Jeg vil gerne brødføde mig selv som selvstændig, uden at tænke på, at andre skal hjælpe mig. Nu har vi jo set, hvad de store partier har formået, og det tager vi hatten af for det, I har opnået. Men nu er vi altså nået til den her grænse i dag, hvor det ikke er tilstrækkeligt længere. Vi vil gerne indføre forandring i samfundet, og vi stiller op til Inatsisartut, fordi vi ønsker at stå i spidsen for det nye Grønland. Til alle kandidaterne her, og selvfølgelig tilhørerne, der sidder der. Mange tak til jer alle sammen for at deltage i denne grønlandssprogede vælgermøde. Den 23. november er der et sidste vælgermøde, der bliver transmitteret via tv og radio, og det bliver fra Nuuk. Der skal være et dansksproget vælgermøde lige om lidt, og det er cirka kl. 21:30, at vælgermødet starter på dansk. Lige om lidt her på den her kanal. Det er fra kl. 21:30. Vi høres.